Spændende. Så hvis jeg skriger meget højt, så kommer det til at gå ondt i alle jeres ører nu. Det ligner det. Super. Ja. Recording. Yes, og hvis jeg ikke er færdig med at snakke om 3 timer, så lyder det som om, der bliver et problem. Super. Ja, så stopper den automatisk, og så starter den. Check. Du har 3 Okay. timer. Forstået. Yes. Ved I, hvor I vil sidde henne? Selvfølgelig. Det er vigtigt. Vi skal have alle vennerne med. Yes. Jamen, i mellemtiden, så jeg kan lige forklare, hvad Godot er. Godot, det er en spilmotor. Det er det program, man laver. Man kan lave spil i. Dem er der mange af. Dem, vi har lært folk at bruge før, det er Unity og Game Maker. Men vi har besluttet nu, at vi også gerne lærer folk at bruge Godot, fordi den er dejlig nem at bruge, og den virker, som om den har en god fremtid. Når man starter Godot, så ser det sådan her ud. Og det første, vi gerne vil, det er så, at vi vil oprette et nyt projekt. Så man trykker på Create heroppe. Så giver man sit projekt et navn. Den hedder mit mega sejt spil, fordi at mit spil er mega sejt. Og så trykker man bare Create der. Så skal Godot lige tænke sig om i et øjeblik. Ikke ret meget mere end et øjeblik. Og så bum, så har man et spil. Og hvis man trykker her, så starter spillet. Okay, det gør det faktisk ikke, fordi vi skal lave en scene først. Yes. Man kan også godt lave 3D-spil i Godot, men lad os nu starte med bare at lave noget 2D. Så vi starter med at trykke på den 2D-fan, der er heroppe. Wap, så kommer vi til et 2D-view af vores rigtig fine scene. Hvordan putter vi så ting i scenen? Jamen, vi skal starte med at lave en 2D-scene. Sådan der. Nu har vi en 2D-scene. Så kan vi trykke igennem på den. Så bliver vi bedt om, at den skal have et navn. Vi kalder bare den for level 1. Fordi det er level 1 af vores rigtig seje spil. Nu kan vi starte spillet. Så har vi spil. Okay, ingen applaus, I see. Jo tak. Godt. Vores spil er lidt kedeligt lige nu. Vi vil gerne have nogle ting i spillet. Så til det, der har jeg fundet en masse fine sprites og ting og sager online, som jeg har tænkt mig bare at trække ind i projektet. Der er nogle forskellige billeder og diverse ting her. Når I begynder selv at lave spil, så skal I selvfølgelig selv tegne tingene. Men når I så har fundet dem, så kan I bare tage alle tingene. Alle jeres sprites, alle jeres lyd. Og så bare tage det og trække det ned i den her ned. Så gør Godot en masse ting, og så lige pludselig så har I en masse lyde og en masse sprites i spillet, som I så kan begynde at bruge af. Yes. Vi vil gerne starte med at lave en spiller, fordi det vil da være smart at have sådan en. Så herude i scenetræet, det er en rigtig fin lille oversigt over alle de ting, der er i jeres scene. Det er også her, I tilføjer nye ting. Så trykker man på plus. Vi vil gerne have en 2D noget. Og den skal se... Nej, det er nemmere at søge. Vi vil gerne have en character. Character body 2D, fordi at vi vil gerne lave en character. Okay. Hvad hedder Bob? Det er vores character. Der kommer ikke til at være flere. Det er den eneste character i hele spillet. Yes. Nu har vi Bob. Han er der. Han har ikke nogen sprite lige nu. Lad os fikse det. Så vi trykker på Bob, og så siger vi tilføj igen. Og vi vil så gerne give ham en sprite. Der har vi så lidt forskellige muligheder. Vi kan tilføje en enkelt sprite, eller vi kan tilføje en animated sprite. Og vi kunne selvfølgelig godt tænke os, at Bob han havde nogle animationer på et eller andet tidspunkt, så lad os bare tage en animated sprite. Den ligger så inde under Bob, fordi at Bob han ejer den her sprite. Det er Bob. Yes. Lad os finde ud af, at vi så klikker på den her animated sprite 2D, så har vi herovre i inspektoren en hel masse forskellige egenskaber om vores animated sprite, som I kan se her. Hvilke frames har han? Ingen. Den er tom lige nu. Okay, lad os bare klikke på den, og så lave en ny sprite frames. Bang. Og hvis vi trykker her igen, så får vi et rigtig fint vindue hernede i bunden af skærmen, hvor vi kan begynde at tilføje sprites og animationer. Så lad os lave en standard animation. Det kan bare være idle. Det er når Bob han står stille. Så kan vi tage fra vores sprites mappe. Der finder vi nogle rigtig fine sprites, vi godt kan lide. Lad os tage idle. Den er fin. Og trækker vi den ind her. Bum. Så har vi en sprite. Og en animation. Men det er ikke smart.
Hvis vi nu gerne vil lave nogle flere animationer allerede, så kan vi sige tilføje animation her. Så kan vi sige, at det skal være hans walk. Så finder vi nogle sprites til det. Herude, der er walk A og walk B. Det er fint. Vi tager bare dem og trækker ind. Bum. Så hvis vi trykker afspil nu. Wow. Så går han. Så nemt var det. Og så kan vi tilføje en sidste animation, som er... Det var ikke den. Det var dernede. Jump. Og det skal selvfølgelig bare være den her jump sprite. Sådan der. Så nu har vores gut en masse fine sprites. Og 3 animationer. Yes. Nu sætter vi den her idle, den sætter vi til at være standard spriten. Det gør vi ved at trykke her. Så det betyder, at det er den animation, den vil starte med. Det er standarden. Så hvis vi starter spillet nu, så er Bob deroppe i hjørnet. Han kan ikke så meget lige nu. Han er ligesom næbdyr. Lad os få Bob til at gøre nogle sjove ting. Jeg har ikke en AK47 sprite, så det kan vi desværre ikke. Okay. Den er sur lige nu, fordi at Bob han har ikke nogen form. Han kan ikke interagere med ting lige nu, så vi skal give ham en form. Så vi højreklikker på Bob, siger tilføj child node, og så siger vi collision. Vi vil gerne have en collision shape 2D. Sådan der. Nu har Bob en form. Hvilken form skal det være? Jamen det skal faktisk bare være en rectangle. Yes, nej, det er ikke en form. Okay, så har vi sådan en rigtig fin boks her. Det er hans hitbox. Det er den, der bestemmer, hvornår han rører ved ting. Sådan der, den er så fin. Yes. Nu kan vi så tage Bob, og så trække ham rundt i vores rigtig fine scene her. Wow, yes. Så nu er Bob her. Godt. Skal vi gøre, så man kan beflytte sig? Super. Så klikker vi på Bob, og så trykker vi på den her script-knap. Tilføj et nyt script til Bob. Og vi kalder det bare Bob. Det er fint. Create. Bum. Så skal vi i gang med at kode. Det er nu, det bliver sjovt. Yes. Så siger vi... Godot er bygget op sådan, at du har en hel masse dejlige funktioner, som engine kalder for dig. Det eneste, du skal gøre, det er, at du skal definere den. Og så kalder Godot-funktionen for dig og gør en hel masse spændende ting for dig. Så en af dem, det kunne for eksempel være physics process. Det er rigtig smart. Hvis man bare skriver, så begynder Godot at foreslå ting for dig. Vi vil gerne have physics process, fordi det er den, der kører, når de beter process din physics. Altså, hvordan karakteren bevæger sig. Så kalder de den her. Der skal vi bare fortælle ham, hvad han skal gøre. Der kan vi sige velocity.x er lige med 10. Så bevæger han sig lidt. Så lad os prøve at starte spillet og se, hvad der sker. Bevæger han sig? Nej, han bevæger sig ikke. Fedt. Det er fordi, jeg har glemt at kalde move and slide. For at han rent faktisk bevæger sig. Yes. Sådan der. Nej, nu bevæger han sig. Men kunne det ikke være smart, hvis han bevægede sig, når vi trykkede på knapperne i stedet for? Nå, men det er altså det, jeg har tænkt mig at gøre alligevel. Det er altså det, jeg har tænkt mig at gøre. Yes. Så vi kan sige if input .is action pressed. Den var der. Den trykker jeg på en eller anden bestemt knap lige nu. Og så er der en masse forskellige knapper, som Godot allerede er begyndt at foreslå mig. Skal vi sige UI right. Så hvis jeg trykker på til højre knappen, hvad skal den så gøre? Jamen, så skal velocity.x være lige med. Skal vi sige, hvad er nu right der? Jeg kan ikke højre og venstre. Yes. Så skal han bevæge sig så hurtigt der. Ellers, hvis input is action pressed, UI left. Så sæt velocity til minus 100, fordi så går den jo den anden vej. Forskellen er, at jeg har trykket forkert. Det skal være is action pressed. Is action just pressed, den tjekker, at du lige påbegyndt et tryk på knappen. Hvor at is action pressed, den vil returnere true, så længe at du holder knappen nede. Yes, vi har et spørgsmål.
Hvad for noget? Ja. Nej, det vil den ikke. Eller jo, selve funktionen vil køre, men is action press, det kode herinde, det vil kun køre, hvis vi trykker på højre knappen. Ja, det er rigtigt. Du har ret. Det fjerner jeg lige. Sådan. Ja, selvfølgelig. Du har ret. Og så kan jeg se, hvad jeg har skrevet forkert her. Er det sådan, der mangler? Ja, det var det. Sådan. Ellers, hvis vi trykker på venstre, så sætter vi den til minus 100. Ellers, hvis du ikke trykker på noget, så sæt velocity til 0. Fordi så gider vi ikke bevæge os. Yes. Så lad os prøve at starte spillet nu. Nu trykker jeg ikke på noget. Nu trykker jeg på højre. Nu trykker jeg på venstre. Og det virker. Vi har en gut, der kan bevæge sig. Nemlig. Godt. Han bevæger sig ikke så hurtigt, så lad os bare sætte hastigheden lidt op, bare for sjov. Sådan der. Godt. Så skal vi også gøre sådan, at han har noget tyngdekraft, så han falder. Han kan jo ikke rigtig hoppe, før at han kan falde ned på jorden. Yes, så vi falder ned på jorden. Ingen AK-47 den her gang. Stolt af dig. Nej, ingen AK-47. Okay. Det er jo meget enkelt. Der siger vi bare, hvis vi gerne vil have ham til at falde ned af, jamen, velocity og y, læg lidt til den. Altså hans y-hastighed. Der lægger vi bare lidt til, fordi så falder han jo langsomt hurtigere og hurtigere. Så lad os bare sige 40. Jeg ved ikke, hvad en god værdi er. Yes. Nej, han falder. Det virkede. Han har nu tyngdekraft. Det kan han godt, ja. Men det vil jeg lade dig om at gøre selv. Ja, du har et spørgsmål. Ja. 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 Det har jeg et rigtig smart trick til, som vi kommer til lige om lidt. Jo, jeg skal bare lige gøre sådan, at Bob han ikke falder ud af skærmen med det samme, at spillet starter, fordi så kan vi ikke se hans animation længere. Yes, så lad os gøre det nu. Lige nu så falder Bob, fordi der ikke er noget væg under ham. Så lad os lave noget væg under ham. Så går vi ud i vores dejlige ven, scenen herude, og siger, tryk på hovedscenen, tilføj. Vi vil gerne tilføje en, nej, hvad hedder det? Body. En static body. Fordi at den væg, den er rimelig statisk, den skal ikke bevæge sig. Så har vi en statisk body. Så vil vi gerne give den en form. Så der skal vi have en collision node, eller en collision shape hedder det. Det er fuldstændig ligesom på Bob. Den her collision shape, det skal vel også bare være et rektangel. Men for at vi også lige kan se, hvad det egentlig er, vi har at gøre med, så tilføjer vi også lige en sprite til den. Så en sprite 2D. Wham. Hvilken texture vil vi gerne have til den? Jamen lad os bare finde en. Der er rigtig mange dejlige textures i det her projekt. Fordi jeg lige har importeret en hel masse af dem. Lad os bare tage... Nej, vi tager den her røde blok. Den er kedelig nok. Hvis vi går tilbage i 2D-viewet igen, så kan vi se, hvad der rent faktisk foregår ude i scenen. Så hvis jeg klikker på collision shape igen her, så kan vi se, at den passer overhovedet ikke til den her formblokken her. Så lad os lige fikse det. Der. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor sådan der. Nej. Kom nu. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor den bliver renderet under. Det var ret træls faktisk. Sådan der. Sådan der. Så nu har vores rigtig fin blok den der form. Yes, lad os sætte den ned under vores søde ven Bob. Den der, og så flyt den. Kom nu. Den er ikke glad for mig i dag, den her. Sådan. Så nu er den under Bob. Det var dejligt. Lad os så se, om jeg kan huske, hvordan man gør det her. Så starter vi spillet igen. Nej, det virker. Han falder ikke længere. Og han kan gå. Men der er ikke animation, sådan som min søde ven herovre så pænt påpegede lige før. Lad os fikse det. Så hvis vi finder over i script her igen, så finder vi vores Bob-kode. Så hvis du går til højre, så skal vi animere den her sprite her. Men vi skal lige fortælle Bob, at det er den sprite, vi gerne vil arbejde med. Så derfor laver vi et variabel heroppe. Unready, det er ikke så vigtigt, hvad det betyder. Men det skal man bare skrive, når man skal referere til andre ting herude i træet.
Så vi har et variabel, som vi kalder det bare det for sprite. Og det skal så være lige med. Og så kan man skrive $tegn, og så navnet på noden, man vil have fat i herude. Og der skriver vi bare Animated Sprite 2D, fordi Bobs sprite, den hedder bare Animated Sprite 2D. Ja? Kan man? Nå, det var smart. Ja, okay. Det skal være lige med, og så kan jeg bare tage spriten, og så trække den ind. Det var meget smartere. Tak for det. Yes. Og så kan vi så fortælle Bob, at hvis vi går til højre, jamen så skal sprite, den skal afspille en animation. Det gør vi på sprite.play, hvor sprite det er den herude. Og vi vil så gerne spille, den foreslår allerede de animationer, vi har. Men så skal den walk. Yes. Og det samme vil vi egentlig gerne gøre, hvis han går til venstre. Og hvis vi ikke bevæger os overhovedet, jamen så bare sprite, play, idle. Wham, sådan der. Lad os så prøve at se, hvordan det ser ud nu. Nej, og han går. Men han moonwalker, sådan som du igen påpegede 10 minutter før tid. Lad os fikse det. Så hvis han går til højre, så siger vi sprite, flip H, altså flip horisontalt, false, fordi at den skal ikke flippes, hvis han går til højre. Men hvis han går til venstre, så vil vi jo gerne flippe den. Så sætter vi den til true. Sådan der. Wow. Var det ikke smart? Så nu har vi Bob. Men Bob, han kan ikke hoppe lige nu. Det er det ikke klog nok til. Lad os fikse det. Og det kan vi gøre meget enkelt. Det er bare at tilføje noget mere kode. If input.button hvad hedder den? Nej, is action just pressed. Fordi at hvis vi vil gerne gøre sådan, at han kun hopper, når du trykker på knappen. Hvis du bare holder knappen nede, så skal han ikke blive ved med at hoppe, jo. Så er du nødt til at trykke på knappen igen. Og der bruger vi altså bare UI op til at hoppe. Yes. Så hvis vi trykker på hop-knappen, så skal vi lige tjekke if is on floor, fordi det dur jo ikke, at han kan hoppe, hvis han ikke står på jorden. Han skal ikke kunne hoppe i luften. Så vi vil også gerne lige tjekke, at han er på gulvet. Hvis han er det, så siger vi bare velocity .y er lige med minus 600. Bum. Bare et eller andet højt tal, for at få ham til at skyde i den retning. Lad os prøve at se, om det virker. Nu trykker jeg på op. Nej, han kan hoppe. Og han kan stadigvæk gå. Men han animerer ikke. Eller han går ikke til hans jump sprite. Det skal han. Lad os fikse det. Så. Der skal vi faktisk gøre noget helt andet hernede. Der siger vi if igen is on floor sprite play jump. Sådan der. Så nu har han hans... Okay, det virkede ikke overhovedet. Nu er han altid bare jump. Det er fordi, jeg er dum. Det er fordi, jeg har skrevet, hvis han er på gulvet, så skal han jump. Det er dumt. If not on floor. Hvis han ikke er på gulvet, så skal han hoppe. Sådan der. Det var bedre. Du kan gå frem og tilbage, han kan også hoppe. Hvor er det smart. Det er et fantastisk spil, vi får lavet her. Okay. Lad os få lavet en lille bane ud af det. Så vi har den her rigtig fine blok. Lad os bare tage den der, så vi kan skalere den. Og så sige sådan der. Den var mega meget guld. Fantastisk. Og så lad os også flytte Bob nu, vi er i gang. Sådan der. Så kan han være der. Fantastisk bane. Okay. Lad os lave en mønt, så man kan samle op. Så trykker vi på rodenoden. Lav en ny. Og der vil vi gerne lave en, hvad hedder det? Det hedder en area 2D. Fordi den skal ikke have en form. Den skal jo ikke blokere, for at Bob kan gå igennem den. Bob han skal kunne gå igennem mønterne og samle dem op. Hvis vi lavede det til en static body, ligesom vi gjorde med vores væg, så ville han jo altså støde ind i den, og ikke kunne gå igennem. Så derfor vil vi have en area 2D i stedet for. Yes. Den kalder vi for coin. Og så gætter jeg aldrig, hvad den skal have. Den skal have en sprite, så vi kan se den. Add child node. Sprite. En animated sprite. Fordi det kunne være sjovt, hvis vores mønt den animerede sig lidt.
Så herover i vores inspektor, når vi har trykket på Animated Sprite, så kan vi vælge, at du skal have en ny sprite frames, og så vil vi gerne åbne animationseditoren hernede. Så laver vi en animation, som bare hedder coin, og så skal vi finde nogle mønter i vores dejlige, hvad hedder de? De her. Dejlige grafik. Jeg ved, der er en mønt et eller andet sted, for jeg gjorde det her i går. Jeg tager den her bronzemønt. Jeg trækker bare de to ind her. Bang. Ser det godt ud? Ja, det er okay. Nej. Det må I gøre selv i jeres eget spil. Der kan I lave så meget cryptocurrency, som I vil. Ikke endorsed af Coding Pirates. Anyway. Og vi skal huske at sige, at den her coin-animation, det skal være standard-animationen, så vi trykker lige her. Bang, autoplay. Og så vil den mønt sådan set bare animere. Så tager vi vores coin, og vi rykker den herned, sådan at vores søde ven Bob kan se den. Så siger vi play. Og hvad tror du så, der sker, når jeg rører mønten? Stærkt. Det er godt gættet. For vi har ikke programmeret den til at gøre noget. Lad os gøre det. Så hvis vi tager vores coin, for det første, så skal den jo have en shape, for at vi kan stå sammen med den. Så vi siger add child node, og så siger vi shape, collision shape 2D, warm. Hvilken form skal den have? Jamen lad os prøve noget nyt, og så siger at det skal være en cirkel. Og så sådan der, det ser nogenlunde rigtigt ud. Yes, fedt. Så laver vi på vores coin. Der vil vi jo gerne gøre sådan, at der faktisk sker noget, når man står sammen med den. Så der siger vi... nej, nu skal jeg lige tænke mig om. Hvordan gjorde jeg det her i går? Jo, vi laver et script på den coin. Det er fint. Nu har den script. Så vil vi jo gerne, at når du støder sammen med noget, når den her coin støder sammen med spilleren, så skal der ske noget. Så der laver vi en node, under node-tabben herude. Hvis vi trykker på coin, så har Area 2D sådan en... Okay, nej, det har den ikke. What? Sådan der. Hvis man trykker på coin, som er vores Area 2D, så får man sådan en hel masse forskellige events, som Godot har. Så der er den her body entered, som bliver fyret af, når der er en body, som støder sammen med den her coin. Det er det, vi gerne vil have, fordi vores character, han er jo en body. Så vi højreklikker på den, siger connect, og så siger det er fint. Hvor blev den af? Okay, det var så ikke der, den skulle connecte til overhovedet. Lad os prøve det en gang til. Vi har vores coin. Selvfølgelig. Vi trykker på coin. Vælger vores coin. Finder den her Area 2D. Og body entered. Så siger vi connect. Og så skal jeg lige sikre mig, at den vælger vores script. Yes. Så vi sætter den på script. Eller på coin-scriptet. Bum. Sådan der. Så får vi en rigtig fin ny funktion i vores dims her. I vores coin-kode. Og det vi så gerne vil gøre der, det er sådan set bare, at vi vil sige ja. Og hvad hedder den nu? Den har jeg faktisk glemt, hvad hedder. Okay. En rigtig vigtig del af at programmere spil, det er at kunne google ting, når man ikke kan huske, hvad det hedder. Så det viser lige, hvad man gør nu. Godot, remove object. Jo, det var det nok. Men nu googler jeg det alligevel. Så finder man nogle ting. Queue-free. Det er det, man skal kalde. Okay. Så kalder vi bare queue-free. Og det, den gør, det er, at den fortæller Godot, at jeg vil gerne frigøre det her objekt. Altså bare fjerne det snart. Og så gør den det så hurtigt, den kan. Yes. Lad os se, om det virker. Så når Bob han rører ved mønten nu, så skulle den gerne forsvinde. Det gjorde den også. Fantastisk. Skal vi ikke gøre så, der bliver spillet en lille lyd, når han støder sammen med den mønt? Det kan der godt, ja, men det tror jeg ikke, vi har tid til. Jeg tror ikke, jeg har et skrig. Og jeg har ikke lige lyst til at optage et. Sådan et har jeg heller ikke. Okay, så lad os finde Bob og give ham en ny child node. Hvad nu den hedder? Er den audio? Ja, det gør den. Den hedder Audio Stream Player. Jeg ved ikke, hvorfor den hedder det. Den hedder bare Audio. Det er det vigtige at huske. Tilføjer en lyd. Den kan vi kalde for Coin Sound. Og så ind under inspektoren igen.
når vi har valgt vores coin sound, så kan vi vælge, hvilken lyd skal den afspille. Der vil vi gerne have, der er en masse forskellige her. I får lov at vælge. Bomb. Hvor er den? Bump. Ja, men den er kedelig. Nu har vi den her lyd. Hvordan lyder den? Kan jeg afspille den? Ja, det kan vi gøre i spillet. Det er sjovere. Yes. Vi fortæller Bob. Hvor er Bob? Right, Bob. I vores Bob script, der siger vi add on ready. Vi skal have et variabel til den, ligesom vi har til vores sprite. Coin sound. Ikke down. Sound er lige med. Og så trækker vi coin sound den her. Bang. Så nu har vi den gemt. Så nu ved vi, at når Bob, nu har Bob det her variabel, så kan vi sige if, ind i vores coin script igen, hvis body is Bob, kan man gøre det? Nej. Okay. Vi skal lige give Bob skriptet et navn så. Bob, sådan der. Hvor var den sur? Hvor var den sur? Nå, fordi det coin, jeg ikke er færdig coin. Yes. Så siger vi, hvis at den body, vi støder sammen på, det er Bob, jamen, så skal den gøre det. Hvis det er en fjende, den støder sammen med, så skal den jo ikke gøre det. Men hvis det er Bob, du støder sammen med, så skal du ødelægge dig selv, og så skal body.coinsound.play. Hvad er ikke den hed? Er der ikke en, der hedder det? Jo, det var der. Okay. Lad os prøve det. Og se, om jeg har lyd på min computer. Den sagde et eller andet. Det ved jeg ikke, om jeg kunne høre overhovedet. Nej. Okay, nu har jeg skruet max op på min computer. Ja. Nej, jeg har kun sounden på Bob. Hvis jeg havde sounden på coin, så den der lydnode, den ville blive ødelagt sammen med coin-objektet, så derfor ville den stoppe med at spille. Yes. Der var en lyd. Men lad os lige skifte noget med den der coin-lyd, for den her lyd, den er ret dårlig faktisk. Så vi finder sound, og så finder vi coin. Jeg er blind. Det er den også, det er fuldstændig ret. Så vi finder den der coin sound. Hvor er den? Hallo? Sådan der, coin sound. Og så trækker vi bare den der op. Bum, så spiller den lyd i stedet for. Det er så smart. Sådan der. Det var meget bedre. Der kan man høre. Yes. Woo. Okay. Det tager alt for lang tid. Okay. Hvis vi nu gerne vil have nogle flere mønter, så har vi det lille, unikke problem, at vi har jo lavet alt muligt arbejde på den coin her. Det vil være dumt at skulle kopiere det en hel masse gange, fordi hvad nu hvis vi bruger for at lave om på vores coin? Så det man kan gøre i stedet for, det er at man kan højreklikke på den her coin-objekt, vi har lavet, og så sige, hvor var den? Save branch as seen. Den kan vi også bare kalde coin, det er så fint. Save. Bum. Og så kan I se, at coinen bliver kollapset til den her ene ting, og så har vi fået en coin hernede i vores filtræ, som vi så bare kan trække ind, og bum, så var der en coin mere, og bum, så var der en coin mere, og bum, så var der en coin mere. Hvad for noget? Hvorfor vil du gøre det? Ja, det kan vi godt. Ja, vi kan sætte alle de her bitcoin oven i hinanden, sådan der. Spillet er ligeglad. Ja, nu skruer jeg lige lidt ned for lyden, for det kommer til at være højt. Sådan der. Yes, så er der coins. Og så har vi en hel masse coins her. Det er fint, de kan bare ligge der og være sjove. Godt. Hvor meget så har vi tilbage? Ikke så længe. Okay. Lad os nu sige, at Bob han dør på tragisk vis. Det gør han af til. Jeg har ikke lige tid til rent faktisk at lave en fjende, men lad os bare sige, at nu dør Bob. Og Bob han dør, når jeg trykker på Enter. Bob han dør, når jeg trykker på nedad-knappen. Det siger vi lige. Så hvis jeg trykker på UI down, så skal Bob dø, og så skal spillet genstarte. Så siger vi reload current scene. Sådan der. Get tree, den henter bare hele scenetræet herude. Ja, du har en finger op. Action just press, det er den med, at den registrerer kun, når du begynder at trykke knappen nede, hvor at is action press, den registrerer så længe du holder knappen nede. Yes.
Fordi vi har ikke lyst til at genstarte spillet, så længe du holder ned af knappen ned. Det skal kun være, når du trykker på den. Yes. Så vi siger get tree, reload current scene, som bare genindlæser den nuværende scene. Så det vil sige, nu er vi i gang med at spille spillet, og nu dør Bob så på tragisk vis, ved at jeg trykker på nedad af knappen. Nej, så blev spillet genstartet. Yes. Det har du ret i, det skal der faktisk. Det tror jeg faktisk ikke engang, vi kan, fordi den lydnode, der er på Bob, den vil blive nulstillet sammen med ham. Og jeg har ikke lige fundet ud af, hvordan man spiller lyd uden over det endnu. Men man kan meget med Godot. Og det er sådan lige en hurtig gennemgang af det, vi kan nå. Yes, for jeg kan se klokken er ved at være mange. Yes. Ja. Hvis jeg trykker på den der knap. Måske skal jeg bare trykke på stop. Do you want to stop the recording? Yes.